Velkommen til endnu en videovejledning fra TD Byg. I den video her, der skal vi kigge lidt på vores terrændæk og etagedæk i stueplan. Jeg starter igen med at kigge i min bygningsdeljournal for at finde ud af mit terrændæk. Og mit terrændæk med parketgulv, det er her. Så den vælger jeg. Og jeg kopierer den. Går tilbage til min Revit, hvor jeg vælger Floor, Edit Type, jeg duplicater, indsætter den, OK, ændrer den til 517, OK og OK. Igen, jeg kigger lige en gang i bygningsdeljournalen og finder ud af, at jeg har altså, hvad højde jeg skal ende i. Og så siger jeg, hvor skal jeg have parketgulv henne? Det skal jeg umiddelbart i den del her. Så ved jeg, at der kommer noget vådrum herover på et tidspunkt, men på nuværende tidspunkt lader vi den være sådan der. Og herover der skal jeg have nogle gulvfliser. Jeg siger OK til det. Og nej, det er vigtigt, at I siger nej til det her. Sådan her, og den skal ikke opsættes, den skal bare være 0. Jeg går ind og siger Architecture, Floor, og jeg vælger den anden jeg havde med fliser, og på samme måde så sætter jeg den ind her, sådan der. Den afstand jeg har her, det er cirka 100. Og igen, offsetten skal være 0. Finish. Nej. Så det næste, det er, jeg har jo mine dækelementer, der spænder her lige på nær i mit trappeløb. Jeg går ind i min bygningsdeljournal, går ned til min dæk, og jeg skal have noget dæk med parketgulv. Og der er en kode, der ikke er blevet færdig. Og det er en 02. Den tager vi lige. Kopierer vi. Over i Revit'en. Og det er et floor. Duplicate. Og der siger vi, at den skal lige forskydes med 230, fordi det passer med den type dæk vi har valgt. Sådan der. Og det jeg så gør, det er at jeg går ind og siger Align og Align, sådan der. Den er ikke opsat, siger Finish Edit Mode. Nej, vi vil ikke have. Og så kommer der noget konflikt med gulvene der, men lige umiddelbart så lader vi den være. Sådan her, og så herude, der vil vi så have vores terrændæk med fliser. Type, duplicate. Ændrer den til 264. Og igen 23.
Derfor. Sådan her. Og jeg mener, vi sætter den på den anden side, så jeg gør det, jeg siger. Den skal være der. Og den sætter vi sådan der. Fordi vi har et trappehul, så er vi jo nødt til lige at frigøre trappehullet. Sådan her. Trim med TR. Sådan der. Og så siger vi finish edit mode on. Nej. Hvis vi kigger på vores model nu. Det kan være lidt svært at se. Så kan man gøre det, at man lige sætter nogle skygger på. Så kan man se, at vi har vores gulv der. Vi har vores gulv her. Gulv der. Og gulv her. Hvis vi snitter i den igen med anvendelsen af vores section box, så kan man se, at vi har umiddelbart vores gulv alle steder. Der er lige noget konflikt her, og det man kan gøre her, det er ved at klikke på den væg der, og så sige cut. Og hvad skal den cuttes med? Det skal den med den væg. Og så burde den have fjernet den. Cut. Nå. Nu vil den ikke lige. Det vil den ikke lige. Nå. Ctrl S. Gem det en gang. Og ja, det er umiddelbart det, jeg vil vise i den video her. Jeg håber, I kan bruge det til noget. Og husk lige at få gulv ud i jeres skure også. Tak fordi I fulgte med.